کوبانی رو خمگینه دشه و تلاش بخوینه کوبانی رو خمگینه دشه و تلاش بخوینه اسری چوام دبارینه آخ روژاوا اسری چوام دبارینه آخ روژاوا جیوانین و چک را گرن رختوبون با eriş kirin Civanın ve çek rakırın Rahtubun ba eriş kirin Gülep singevan ver kirin Bişi her du hezin şervan Kubani roxem yine düşevtela Beşi berxudana kubani Beşi berxudana kubani سپاس بو ام بهبین ویژنی رکن جال کدن کوبانی و کوبانی و کوبانی Kurderne i Rojava i hvert fald, at de sidste 2 år har faktisk kæmpet ihærdigt for ligesom fjerne IS. De har i hvert fald ført en ihærdig kamp mod IS, som faktisk ikke kunne få de råderum, som de ellers har forsøgt at etablere sig i Rojava. Og det har blandt andet resulteret, som I også fulgt med i medierne, at de faktisk gik over til Irak for netop at begynde at sådan opsøge noget magt derude. Og det blandt andet gik ud over vores folk i Shengal, som faktisk har været udsat for en massakre, og den massakre heldigvis er blevet stoppet undervejs af kurdiske sikkerhedsstyrker. Og vi snakker om en massakre, hvor civile blev dræbt, kvinderne blev slagtet, kvinderne der blev solgt som sexslaver, og vi snakker om børn, der bliver likvideret på stedet. Og nu turen er desværre kommet tilbage til kurder i Syrien. Altså Kobane i hvert fald siden 5. september har været under massive angreb. På nuværende tidspunkt er det faktisk rimelig svært at få indhentet nogle oprigtige oplysninger, men ud fra de oplysninger, man får i de kurdiske medier, der er i hvert fald mere end 20 kurdiske landsbyer er faktisk besat af islamiske stat, altså IS. Og jeg vil så også lige her nævne og sige, at det er måske en fejl, jeg siger, altså man skal nærmest lade være med at sige islamiske stat, fordi der ligger et eller andet anerkendelse, når man siger det. Fordi for mig set, det er bare en IS, det er en terrororganisation, som ikke fortjener nogle navne eller nogle titel for den sags skyld. Men som jeg startede med at sige, at der er massive angreb, altså det er svært at få øje på, hvor mange civile tab der er, men der er i hvert fald stor frygt for, at der er rigtig mange civile, i hvert fald de landsbyer, der bliver angrebet ved IS, faktisk massakreret. Og det er også derfor, at de kræver en stærk vilje, og det kræver en hurtig indgriben, både fra kurdernes side, men ikke mindst fra vestlig verden, som faktisk efterhånden i sidste 2 måneder har sagt rigtig mange ting, hvordan de kan bekæmpe IS, men det kræver akut handling, og den handling skal nu her. Og man skal også lige tilføje at sige, at kurderne i Rojava i hvert fald har ikke fået den støtte, som Vesten har ellers tilbudt kurder i Irak, og det er netop også det, der er blandt andet årsagen til, at kurderne i Syrien har brug for meget mere hjælp, end de har haft de sidste 2 år. Kurderne i Rojava i hvert fald har været en reel gennemslagskraftig aktør i kampen mod en islamistiske bevægelse. Men nu om dagen, at i og med, at Vesten stadig ikke anerkender kurderne i Rojava som en aktør, som en magtaktør, der faktisk nedkæmper en terrororganisation, så deres hjælp, altså i form af humanitær hjælp og militært hjælp, det faktisk går ikke til kurder. Det er også derfor, vi opfordrer til danske politikere at tage sig sammen, i hvert fald anerkende kurderne i Rojava som en reel aktør, hvis man skal kæmpe en terroristisk bevægelse, som faktisk slagter alle, som er ikke enige med det. I sal 500 سال یکمین پارچه‌کردن کردستانه 500 سال بره کردستان پارچه کردن روشالات کردستان ل پارچه دین کردستان جدا کردن 1923 لوزانه دا کردستان کردن 4 پارچه هیرشم مزن سرگل کرد مشاندن که گل کرد تو نبکن ای رو تشتک بنیوی گل کرد نبی اما برخودان گل ما هم واهرشا
پوچ کرد و ایرو گل کرد با اراده با هزوه لهول دایه و ایرو گل کرد بریار دایه که سیستم خود چه بکن و همو پارچه کردستان بکا یک و روحی که نتوایی پیش بخینه و او لکر پیش دکوی وی قدر لکر پیش دکوی لروجاوای کردستان لکوبانی هزی دجی کرداجی هزی داگیرکر ایکو برجواندی وان لسرکرتن کردستان دانینا دخوازن او هیوی کردا لکوبانی لروجاوا دا بفتسنن لو ما او 2 سالا بوحشت و هیرش دکن سر روجاوای کردستان سر کوبانی هم دزانین دماکو خو برابری دموکراتیک روجاوا هات راگاندن هیرشی که پر مزن سر روجاوا چی بو و همو چتا لهر در دنیای کوم بون هاتنا روجاوای کردستان که هیوی کردا بشکنن اما برخودان گل می روجاوا برخودان گل کرد پشتگیری گل کرد لهمو پارچه کردستان بتایبت برخودان قهرمان ما یا پجا یا بگا نه هیچ بیتشتا چه ببه هیرش کرن سر موسل همو چک و چول خو دست خو گرتن بیجاره هیرشی دن کرن حقیقتا او هیرش یکی نوکو دو هیرش بریا هیرش یکی پر دجوارا و دخوازن همو هیز خو همو تاکتیکی خو همو قرجاتی خو بخنا میدان جبر کوی جاره کوبانی بخن و لکوبانی دا روجاوا بخن و لروجاوا دا هیوی کردستان بشکنن جبر وی وکو حوال دنجی گوتن او هیرش تنه سر کوبانی و روجاوا نینا هیرش لسر شرف و ناموس و اراده همو کردایا جبر ویجی براستی پیوسته همو کرد لهر داره لهمو پارچه کردستانه بکویت تفگره و چه دست ویته و پاراستن کوبانی و puchkerne vi herish sevomin tafgare. En rigtig kedelig baggrund, at vi mødes her i dag. Fordi at de seneste dage, der er meldingerne jo rullet ind om, at Islamisk Stat er gået en offensiv i de kurdiske områder i Syrien, i Rojava, og at de har erobret en lang række landsbyer. Vi ved ikke så meget om det lykkedes civilbefolkningen at flygte, men vi kan frygte det værste. Det er en meget, meget bekymrende udvikling. Det er en uacceptabel udvikling, og det er en udvikling, som vi simpelthen er nødt til at reagere på. Jeg ved, at der er mange herboende kurdere, og sikkert også mange af jer, der har slægtninge og venner, som er i de områder, som udsættes for Islamisk Stats overgreb. Og måske kender I også nogle af dem, der slås på fronten. Og jeg forstår jeres vrede og frustration over den manglende støtte fra omverdenen. Hvordan kan det gå til? Hvordan kan det gå til, at Islamisk Stat modtager våben og penge fra rige golfstater, mens kurderne må forsvare sig med gamle våben og uden nogen støtte fra omverdenen? Hvordan kan det gå til? Hvordan kan det gå til, at Islamisk Stat kan bruge Tyrkiet som en sikker base, hvor de får sundhedspleje, hvor de kan lade op til nye kampe, mens Tyrkiet på samme tid har lukket grænsen til de kurdisk kontrollerede områder i Syrien? Vi har en regering, der siger, at den er gået med i en koalition, og den vil gøre alt for at bekæmpe ISIS. Men hvor er de henne nu? Hvor er de henne for at forsvare de kurdiske landsbyer, der nu er under angreb for Islamisk Stat? Hvordan kan det gå til, at vi bare ser passivt til? Kurderne, I står for frihed og demokrati. Islamisk Stat er undertrykkelse, fascisme og diktatur. I står for tolerance og samarbejde. De står for racisme, religiøst had og etnisk udrensning. I viser mod og sætter livet på spil for at redde mindretal, der er truet af Islamisk Stat. De er kujoner, som dræber kvinder, børn og civile. Derfor fortjener kurderne, YPG, YPJ, PKK og alle de andre, der kæmper mod Islamisk Stat, hele verdens opbakning.
Vi har fra Enhedslistens side i de sidste uger kæmpet for, at der kommer hjælp til jeres kamp. Vi har krævet, at FN griber ind og beskytter de områder, civilbefolkningen i de områder, der er under angreb. Vores udenrigsordfører Nikolaj Villumsen har igen og igen krævet, at regeringen skal øge presset på Tyrkiet. Og de våben, der nu sendes til området, tilgår alle de grupper, der kæmper mod Islamisk Stat. Så sent som i torsdags på et møde op i Udenrigspolitisk Nævn, der rejste Nikolaj igen kravet om, at PKK må og skal fjernes fra den danske terrorliste. Det kan jo ikke passe, at støtte til de grupper, som kæmper mod Islamisk Stat, er kriminelt i Danmark. Jeg vil også gerne sige en anden ting til jer. Midt i alt vreden og frustrationen, så er der også nogle lyspunkter. Og det er det mod, som den kurdiske befolkning viser i kampen mod Islamisk Stat. Hele verden blev vidner til, hvordan PKK og YPG gik til modangreb, da Islamisk Stat angreb Yazidi-kurderne. Hele verden var vidner til, hvordan de kurdiske styrker reddede tusindvis af mennesker fra etnisk udrensning. Jeres mod er et lyspunkt. Et andet lyspunkt er den enhed, som der er ved at opstå mellem kurdere fra alle dele af Kurdistan. Fra Tyrkiet, Irak, Syrien og Iran. For første gang, måske nogensinde, står kurdere fra alle dele af Kurdistan sammen og kæmper for en fælles fremtid. Det mod og den enighed, det giver et håb. Et håb for, at Islamisk Stat vil blive trængt tilbage og besejret, og et håb for, at en kurdisk nation på tværs af nye selvstyreområder vil opstå ud af den kamp, der føres nu. Der findes en sang fra den spanske borgerkrig om kampen mod fascisme. Den handler om to haner. Den røde, der kæmper mod den sorte. Jeg vil gerne læse et par linjer op af den danske version. Den er sådan her. Når den sorte hane galer, bruger natten sort som sorgen. Men når den røde hane galer, gryer den lysende morgen. Og de mødes på en arena, næb mod næb i kamp mod hinanden. Spore af jern har den ene, men sit mod det ejer den anden. Sorte hane, sort som natten, inden morgenen vil du forbløde. Den sorte hane er stærk, men morgendagen ejer den røde. Kære venner, I den røde hane, I ejer mod, I ejer morgendagen, og I vil sejre. Bici Kurdistan, bici Rojava. خواستم بیشم گو نامه گیشت گله کرد. او نامه گو جسه سالا دا ام دبیجن وک گله کرد لروجاوای شر گو دجیمت کرن نجبو پارتی کیه و نجبو ام بیجن گروپ کی معینه. اف شر گو دبی لسر حمی کردانه لسر کردستانه نه بس کردستانه لسر حمی گلن خیرخواز و دموکراسی خواز و آزادی خوازه ام بهوینه گو اف حمی گل کردزانه به گو روش نه روش کی نرماله روش کی تایبته براستی شرکی دجوار ایرو الکوبانیه هیا کوبانی به حوجای برخدانیا ملحم لحرجی کیه دبی امناما خاجی بگینن ولات اوروپا و امریکا گو ایرو او خورتن ما کچن ما یندیه پکیدا و یندیه پجدا شر جبو حمی جهان دکن جبو حمی دموکراسی دکن ام بهوین گوپش باش زانبن ایرو سرکفتنا داعش لکوبانیه سرکفتنی کی لکوبا لاوروپا سرکفتنی کی سر حمی خیرخواز جهانه نه گرگو امریکا دخوازه مخابن ایرو لعراق جیه داعش دخن حمی ودگرن روجاوا دبی اف نامه جی بگینه امریکا ایرو لیخستناوان داعش لعراق نباشی ودگره لسر روجاوا کردستان گرگو دخوازه ایسیس جی دنیای یا جی سوریه درخینه دبی حکمن به یه پکی را بده بستینه برگو هزا تاوی یکم یا تنظیم یا بهز یه پکیه ام بهوینه گو ام نامجی بگینه نامک جی بلز ام دشینن جبو حمی جهان را ایرو جینوساید که لسر گل کرد لکوبانیه هیا و ام دوی روشه داجی ام برخدانیا
يبكي وقال كوباني وحمي قال كردستان بيروز دكن يعني ام دخوازن دواری دا به همه ملت خوی هندر را بیجن و به طایبت جگل کوبانی را یپک را یپجه را ایرو لحمی جهان دل بوارایه ام بوارانه ام برخدانی و پیروز دکن و تجارا یک دقیقه یک ساعت اموش بیر ناکن لی مخابن گو ام چه بکن ام ناگینن استایا گوین دکن جبر ویجی ام جوارا بیجن ام لسر سوزین بوارا و ام بهوین گوین گه ندن آگاهی گو دجمن در دخینه خاکا ما کوبانیه شرف ما کوبانیه و عفرینه و قامشلویه روجک جروجان ام ودگرن تجارا مرن عمل ودریا جیان عمل ودریا ام ودگرن همی جبو آخا ولات خا بپارسن جارك دن سپاس جبو و ام بهوین گو ام بسر کون وین بسر کون ام هر دو همی افده تمام دکن. Hvad skal der til for at Vesten overhovedet kan gribe ind, altså stoppe den udvikling i Kurdistan mod IS? Men der er jo en mærkelig dobbeltmoral i det, vi oplever lige nu. For på den ene side, så oplever vi jo, at hele verden siger, nu skal vi bekæmpe islamisk stat, og at der er bombeangreb på islamisk stat i Irak. Men samtidig så er der fuldstændig tavst om, at islamisk stat nu har sat en stor offensiv i gang mod de kurdisk kontrollerede områder i Syrien, mod Rojava. Og det er jo et kæmpe dilemma, et kæmpe hykleri, at man på den ene side siger, vi vil gøre alt for at bekæmpe her, men på den anden side lukker øjnene for i værste fald et forestående folkemord i de syrisk kontrollerede områder. Og derfor er vores krav fra Enhedslistens side, at nu må man gribe ind her. For det første, man må sikre, at de våben, som vi har været med til at sige, skal sendes til kurderne, at de tilgår alle kurdiske grupper. Ikke bare Barzani-regeringen, men også kurderne i det nordlige Irak, også PKK og alle de grupper, der kæmper mod islamisk stat. Fordi det er det, der er brug for. For det andet, så skal der lægges et helt andet pres på de stater, som finansierer islamisk stat, og på Tyrkiet, som er medansvarlig for det, der foregår lige nu, fordi de giver, hvis ikke direkte støtte, så i hvert fald indirekte støtte til islamisk stat, fordi de lukker den del af grænsen, som ligger op til de syrisk kontrollerede områder. Det er nogle af de ting, der skal ske. Man kunne også begynde at diskutere, skal FN sætte fredsbevarende styrker ind for at beskytte de kurdiske områder i Nordkurdistan. Der er mange ting, man kan gøre, men det er som om omverdenen bare endnu en gang vil svigte kurderne, som man har gjort så mange gange før. Og det er en skandale. Det man ofte hører i medierne, politikerne sige, danske politikere, grund til, at man vælger at sende våben direkte til KDP og andre grupperinger, fordi man stadig ikke anerkender YPG og PKK som en magt i området. Er det en realitet, at på et tidspunkt PKK eller YPG kan blive fjernet fra terrorlisten, således at Vesten også kan gå i alliance med den? PKK og YPG burde aldrig have været på terrorlisten, og de skal fjernes nu. Der har været en fredsproces i Tyrkiet gennem et år, for det første. PKK har for lang tid siden afsværet sig enhver brug af vold mod civile, og vi oplever nu, at PKK faktisk står forrest i kampen mod islamisk stat. Og det er da helt absurd, at vi som land kan sende fly ned for at bekæmpe islamisk stat. Vi kan sende våben ned, men hvis en dansk statsborger samler penge ind til PKK eller YPG, så risikerer man at blive stillet for retten. Så vi skal hurtigst muligt have fjernet PKK fra terrorlisten og have fjernet kriminaliseringen af PKK i Danmark. Som Enhedslisten har I allerede taget rigtig mange initiativer for at ligesom sikre, at kurdisk folk i Rojava og i Shengal får den støtte, som de fortjener for ligesom kan nedkæmpe den terrororganisation. Er der flere initiativer, der er på vej på stående fod, som du kan oplyse os? Vi synes jo, at vi skal prøve at samle endnu større protester i Danmark, hvor danske og kurdiske organisationer sammen demonstrerer. Men vi vil også fortsætte vores pres på regeringen. Og så synes jeg også, at man kan begynde at diskutere, om hvis ikke regeringen vil støtte de her bevægelser, om man så skal sætte gang i nogle uafhængige aktiviteter for at samle penge, fødevarer, hvad det nu kan være, ind.